Klubben har planer om at invitere sæsonkortholderne afsted på den her tur. Hvad tænker du, når du sådan hører lidt flere af vores fans på udebanetur? Ja, men umiddelbart synes jeg, det lyder som en rigtig god idé. Det er altid dejligt at se nogle af fansene rejse med til udkampene. Det betyder også, at vi gør en god figur. Vi spiller noget interessant fodbold, så folk også har lyst til at bruge deres tid på at rejse lidt længere for at se og spille. Så det synes jeg er en rigtig god idé. Altså, det er jo blevet bedre sådan med fans for vores vedkommende ude på baneturene. Tidligere har der ikke været så mange, men vi kan stille og roligt se, at der kommer flere og flere. Hvad betyder det for jeres spillere, at der er nogen, og der hæpper på jer? Jamen, det betyder selvfølgelig altid noget, når man kommer ud og spiller et andet sted, og ser, at der er nogen på tribunen, som støtter en i tykt og tyndt. Og sidste kamp også oppe i Aalborg, der var også rejst nogle stykker med, og det var så ærgerligt, at kampen ikke fortsat, men det er dejligt at se, at de også rejser så langt for at komme op og se at spille. Så du vil byde sæsonkortholderne velkommen på i Horsens, hedder det? Ja, helt sikkert. Jeg håber, at der kommer en hel masse med, og jeg håber, at det kommer til at være en tradition, som der fortsætter og kommer til at udvikle sig. Og så skal vi nok gøre vores ned på banen. I første omgang, så skal vi lige ordne AGF og Midtjylland her på hjemmebane. Der vil vi også gerne se dem, ikke? Jo, helt sikkert. Jeg skal også helst gerne komme til hjemmebanekampene, og det synes jeg også helt klart, at der har været nogle gode tendenser også. Bare siden at jeg er kommet, synes jeg, der er kommet flere tilskuere, og man kan også godt mærke, at tilskuerne er mere involveret og sådan ligesom engageret, når det er, vi spiller. Og det synes jeg er en fantastisk udvikling.